Dejligt med et glas frisk mælk. Men hvordan bliver det lavet? Den mælk, vi normalt drikker, kommer fra en ko. Der findes mange forskellige slags køer, men nogle racer er bedre til at lave mælk end andre. Den sortbrogede malkeko er den mest almindelige malkeko i Danmark. Men der laves også drikkemælk fra den røde danske malkeko og jerseykoen. Men hvordan laver man en malkeko? Det er selvfølgelig en hunkalv, der kan blive til en malkeko. Når hunkalven er 14 måneder gammel, kaldes den en kvie. Man kan ikke malke en kvie, for den begynder først at lave mælk i sit yver, når den skal til at føde en kalv. Så kvien skal gøres rigtig gravid. Den bliver befrugtet med sæd fra en tyr. Det sker ikke på en naturlig måde, men ved inseminering. Det sker, når kvien er 1,5 år gammel. Den føder, eller kælver som det hedder, første gang, når den er cirka 2 år gammel. Når kvien har født, altså kælvet, kaldes den en ko. Nu kan den malkes 2 gange i døgnet. Den giver meget mælk lige efter, den har kælvet. Men efter nogen tid giver den ikke så meget mælk mere. Så for at koen igen kan give meget mælk, skal den igen føde en kalv. En malkeko skal føde en kalv om året for hele tiden at give meget mælk. En måned inden koen kælver, stoppes malkningen for at give den fred og ro. Kort efter fødslen tages kalven fra sin mor. Herefter får den mælk i en skål. Den vokser meget hurtigt. Den tager næsten 5 kilo på i vægt om ugen det første år. De fleste malkekøer i Danmark slagtes, når de har givet mælk i 4-5 år. Fordi så giver de ikke så meget mælk mere. Det kan ikke betale sig for landmanden at fodre på en gammel ko. I Danmark er der knap 9.000 landmænd, der har malkekøer. Tilsammen har de over 500.000 malkekøer. En ko kan normalt give omkring 25 liter mælk om dagen. Når den lige har kælvet, altså født en kalv, kan den give over 50 liter på en dag. Det bliver til mere end 7.000 liter på et år. I Danmark går de økologiske malkekøer på græs fra april til oktober. Det er over halvdelen af året. Om vinteren er de i stallen på gården. I stallen skal de økologiske køer kunne gå frit rundt mellem hinanden. Det kaldes løsdrift. Malkekøer som dem her holder til løsdrift. De må kun stå bundet i kort tid. Der findes også stalle, hvor malkekøerne står bundet i deres bås hele dagen. Koens naturlige føde er græs. Det meste af koens dag går med at æde, tygge drøv og hvile sig. Ja, koen er en drøvtygger. Det betyder, at den ikke tygger sin mad særlig omhyggeligt, mens den spiser. Men senere, når den hviler sig, gylper den en foderbolle op i munden igen og gumler den igennem. Herefter synker koen fodret igen og gylper en ny portion op. På den måde bliver alt føden efterhånden godt kværnet og gennemtykket. Så kan koen fordøje det. Den bruger mere end 5 timer hver dag på at tygge drøv. Den får også andet at æde end græs. Den får halm, ensilage og en portion kraftfoder, som er en blanding af korn, soja, raps og mineraler. Nu er det tid til malkning. Køerne ved det godt. Landmanden henter dem ude på marken. Køerne malkes 2 gange om dagen. Klokken 5 om morgenen og klokken 3 om eftermiddagen. Inde i stallen får de lidt at spise, imens de venter på at blive malket. De første står allerede klar til at gå ind i malkebussen.
Der lukkes 12 køer ind ad gangen. Nu gøres koens patter rene med en klud. En ny klud til hver ko, så der ikke spredes bakterier fra en ko til en anden. Så malkes der lidt mælk ud med hånden, inden malkemaskinen sættes på koens patter. Nu malkes mælken ud af koens yver. Den er omkring 37 grader varm. Den pumpes via slangerne over i gårdens store mælketank. Her køles mælken hurtigt ned til under 6 grader, så kan den holde sig frisk længere. Hver dag kommer en mælketankbil ud til landmanden for at hente råmælken og køre den til mejeriet. Chaufføren sætter en stor slange fra tankbilen over til gårdens store mælketank. Og mælken pumpes fra tanken og over i tankbilen. Ved afhentningen tager chaufføren en prøve af mælken. Den bliver senere undersøgt på mejeriet. Nu ankommer mælkebilen til mejeriet. Her bliver mælken undersøgt, for at se om den er frisk og uden bakterier. Hvis mælken er i orden, pumpes den over i mejeriets store køletanke. Fra mejeriets store tanke bliver mælken pumpet igennem forskellige maskiner. Først skal råmælken renses. Det sker ved at mælken pumpes gennem et filter, som fjerner urenheder. Så sendes mælken ind i en centrifuge. Her slynges den hurtigt rundt. Herved skilles den i fløde og skummet mælk. Ud fra skummet mælken laves også letmælk og sødmælk. Det gør mejeristen ved at tilsætte mere eller mindre fløde til skummemælken. Det er nemlig indholdet af mælkefedt, der er afgørende for, om det er skummet, let eller sødmælk. Det hele styres fra et kontrolrum. For det meste bliver mælken herefter homogeniseret. Homogeniseret betyder, at mælken gøres ensartet, så der ikke er klumper i mælken. Efter at mælken er blevet homogeniseret, bliver den varmet op til 72 grader i 15 sekunder. Det kaldes pasteurisering, og det gøres for at dræbe mulige sygdomsfremkaldende bakterier i mælken. Nu er mælken klar til at komme i karton. Her er kartoner på rulle. Rullen sættes ind i maskinen. Maskinen kan lave rullen om til kartoner. Kartonerne smeltes sammen. Mælken fyldes i fra bunden. Bunden lukkes derefter tæt sammen. Nu mangler kartonerne kun låg. Skolemælkene køres videre hen til maskinen, der sætter låg på. Så er skolemælken færdig og klar til at blive pakket. Den køres med transportbånd videre gennem mejeriet til en maskine, der pakker dem i kasser. Køres ind i lastbilen. Måske bliver skolemælken her kørt ud til din skole. Udover sødmælk, skummemælk og letmælk, kan råmælken laves til mange forskellige mælkeprodukter,
f.eks. yoghurt, smør eller ost. Mælk er sundt. Den indeholder mange vigtige næringsstoffer, som du har brug for hver dag.